og det er ingen, der kan høre, hvem I er. En korrespondancetænding, den skal vi have fundet ud af, hvordan den virker. Hvordan virker en korrespondancetænding? Det er fuldstændig lige meget, jeg tror. Er det ikke det? Du har 3 kontakter. Lyset slukker det i soveværelse. Man tænder en kontakt, hvad sker det så? Hvis man nu tænder en anden kontakt, ikke samtidig, men hvis man tænder en anden kontakt i stedet for, så tænder det. Så uanset hvorfor en af de 3 kontakter man tænder, så tænder lys. Hvis man først har tændt en kontakt, og man tænder en mere, så slukker det. Og hvis man yderligere tænder en mere, så vil det tænde igen. Ikke? Godt, vi laver en sandhedstabel. Hvor mange kombinationsmuligheder har vi? Vi har 3 kontakter med 2 stillinger, det er 8. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi har en S1, S2, S3 og en lampe. Sådan. Og så skal vi have alle vores kombinationsmuligheder listet op. 0, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1. 1. Sådan. Okay. Nu ved vi, at hver gang vi har et ulige antal kontakter, det er tændt, så tænder lys ind i vores soveværelse. Det er sådan en korrespondanceafbryder, den virker. Ikke? Hvornår har vi ulige antal kontakter tændt her? Jeg skriver lige kombinationsmulighed op her. Hvornår har vi et ulige antal kontakter tændt i den her? Kombinationsmulighed nummer 1. Hvor mange kontakter er der tændt der? Name? Det er ingen. Så der er lampen slukket. Kombinationsmulighed nummer 2. Name? Der er lampen tændt eller slukket? Tændt. Det er rigtigt. En kombinationsmulighed. Lampe tændt. 2. 1, 2, 1. Hernede har vi 3. Er lampen tændt eller slukket? Tændt. 2 muligheder, så er den slukket. 2 muligheder, så er den slukket. 2 muligheder, så er den slukket. Så i de her kombinationsmuligheder, der er vores lampe tændt. Er vi enige om det? Godt. Det betyder, at de eneste kombinationsmuligheder, vi rent faktisk har brug for at koncentrere os om, det er den der, den der, den der og den der. Alle de andre kan vi sådan set være ligeglade med. Er vi med det? Godt. Nu slukker jeg lige den der over der. Og nu laver jeg så nogle logikblokke, hvor jeg kigger over, at kombinationsmulighed nummer 2 skal være opfyldt. Vi har 3 ben nu, og det er S1, S2 og S3. Det er lige præcis den kombinationsmulighed her, der skal være opfyldt. Skal det være en og, eller skal det være en eller herinde?
Det skal vende og. I vores... Jamen, vi er ikke færdige med den endnu. Fordi vi har ikke lige præcis den kombinationsmulighed endnu. Vi har faktisk sagt, at her der skal de alle sammen være tændt. Og rent faktisk, så skal 2 af dem være slukket. Så hvad skal jeg gøre heroppe? Sæt not ind ved S1 og S2. Det var den der. Så tager vi den næste, det var et 3'er. Det er også nøjagtigt samme kontakter. Hvad skal vi not der? Kombinationsmulighed nummer 2. Hvorfor en 2 kontakter skal være slukket? Og hvilken skal være tændt? Det er den her, vi kigger over. S2 skal være tændt, og de 2 andre skal være slukket, ikke? Så S1 og S3 skal være slukket. Næste. Hvilke skal være tændt, og hvilke skal være slukket? Et skal være tændt, og det er den eneste, der skal være tændt. Og så endelig den sidste hernede. Der skal de bare alle sammen være tændt. Ikke? Så bare en af de her kombinationsmuligheder. Og det bliver vi nødt til at samle ud i en boks herude. Så vi samler det ud i et LLA med 4 ben. Og så sætter vi vores Lambo herude. Og nu har vi pludselig vores logikskema. Du forstår det. Vi har været vant til kun at køre input ind én gang. Og her der læser vi sådan set bare input 4 gange. Ja, det er rigtigt. Men hvis jeg... Lad os sige, S1 den er sendt, eller den første logikblok den er sendt. Ja, her. Ja. Så får du kun signal på den. Ja, så er det kun den her, der er aktiv. Ja. Men slukker jeg så for den ene afbryder. Afbryder nummer 1. Den deroppe. Ja. Ja. Er der så ikke en af de andre blokker, der går ind og sover? Jo. Så er den også ikke tændt. Nej, jamen prøv lige at høre, du skal tænke over, at når status ændrer sig jo de 3 heroppe, så ændrer det sig samtidig her og hernede også. Ja. Så du får lige et øjebliksbillede af, hvordan er indgangen, hvad status er jo indgangen. Så hvis det her der er opfyldt, og du pludselig går hen og ændrer status for den deroppe, så ændrer du også status hernede. Og hvis eksempelvis S2 og S3 er status, og de her 2 de er opfyldt, og du ændrer den her op til også at være, at den her pludselig også tænder herop, så er det ingen af de andre betingelser hernede, det er opfyldt med. Så er det faktisk slet ingen af de her betingelser, det er opfyldt med. Og så vil lampen jo slukke. Den kan vi lige lave herop. Kan vi få plads til den?
P1 er lige med, vi har en logikblok, så vi har en parentes. Den siger S1, S2, S3, S1 og S2, det skal være not. Eller ikke S1 og S2 og ikke S3, eller S1 og S2, eller ikke S2 og ikke S3, eller S1 og S2 og S3. Sådan det vil den se ud. Så må det være lidt stærkt. Nej, men ved I, hvor det gamle for vores tilfælde, vi har tænkt, at vi kun må have et input, men vi må gerne skulle få flere gange. Fordi så var den ikke til at passe så godt sammen. Nej. Men det var det, vi snakkede om i sidste lektion. En input må du læse så lige så mange gange, du gerne vil. Ja. Godt. Jeg visker lige den her ud, for ellers så har jeg ikke plads til den næste. Latterdiagram. Et, 2, 1, 3, 2, 3. Sætter vi nogle variabler. S1, S2, S3, S1, S2 og 3. Og endelig er lampe herude. Så har vi lavet et program til den. Og det er den, I skal prøve af i PLC nu her lidt senere. Spørgsmål? Hvordan vil jeg godt lige at forholde mig til revidteknik? Det bliver lidt bøvlet at stille op der. Ja, det gør den. Kan man godt, altså når man trykker over en knap, hvordan kan man så sige til PLC, at alle de andre, de skal ændres til det, til noget andet? Eller? Nej, du kan ikke sige, at den skal ændre sig til noget, men den går simpelthen ud og en PLC-indgang og læser, hvad status er og indgang. Det, der sker, det er, at S1, 2 og S3, de bliver skruet fast af PLC-indgang. Og så læser den indgang. Men den læser den indgang flere gange. Det må man godt. Så i stedet for, at du rent elektrisk med ledninger og relæer og kontakter bygger en styring op, så programmerer du faktisk bare din styring nu. Men det skal jeg nok prøve at vise jer lige om lidt, når vi kommer til at snakke om, hvordan en PLC den arbejder. Jeg tror lige, jeg skal arbejde lidt mere på Ja. Flere spørgsmål til den her? De her streger, du har bare streger der. Ja. Hvad er det, det Dem her, det betyder, at vi rent faktisk gerne vil have, at S1 den er slukket. At det ikke løber strøm igennem den. Og den her,
Den betyder så, at vi gerne vil have, at vores kontakt den er tændt. Og den her pil. Den her jo, det er vores handling. Det er faktisk vores pære. Okay?